Det skulle være en hygge, når vi gør det i vores vengruppe. Lad os få noget Så holder vi det selvfølgelig på et niveau, hvor vi alle sammen kan være med. Jeg springer over i aften. Luk nu røven. Du låner bare mig. Nej, du gør ikke. Spring nu! Altså, hvis det går dårligt, så støtter vi selvfølgelig hinanden. Det er fucking løgn, mand! Prøv lige at se, hvad dumt Jonas har spillet! Hvad fuck laver han? Det er bare en form for underholdning. Ligesom at lege en film. Så tæt på, fuck det! Vi vinder det helt tilbage. Det fællesskab. Altså, det er lidt et skråplan, hvis man gør det alene. Ja. Det er ikke rigtigt, dreng. Altså,